havnen tilbage til københavnerne. København. Man behøver kun at dvæle lidt ved bynavnet for at forstå, at havnen altid har været central for Københavns udvikling. Historisk har havnen været stedet, hvor mange har haft deres daglige gang. Men op igennem 50'erne og 60'erne mistede havnen sin status som byens vigtigste og største arbejdsplads. Hovedaktiviteterne blev flyttet til Nordhavn, og havnen var ikke længere et synligt sted, hvor folk mødtes og arbejdede. Især biler fik nu let adgang til at køre langs havnen, men det menneskelige liv døde hen. Andre steder af København er i mellemtiden livet op. Københavns indre by fik elimineret bilers adgang på udvalgte veje. Bilgader blev til gågader og parkeringspladser til opholdssteder. Byens borgere og besøgende blev helhjertet inviteret ud i byens åbne rum. Hvor meget vil du for eksempel have lyst til at hænge ud på den her gade? Den her gade ser omvendt mere tiltrækkende ud, ikke? Langsomt er den her udvikling kommet tættere og tættere på havnen. For bare få år siden var Nyhavn en parkeringsplads for omkring 90 biler. Men siden 1980 har den været en populær gågade og afslapningsgade. Og for nogen selve postkortet på København. Men udviklingen af Københavns byliv står ikke stille. I dag rykker bylivet tættere og tættere på havnen. Men livet er ikke for alvor nået herned. Hernede findes mange hjørner, flader og kringelkroge, som har stået menneskeforladte hen i årtier. Det betyder, at havnen i dag lever et dobbeltliv. Der, hvor det menneskeorienterede liv er nået ned, er havnen igen blevet en succes. Fyldt med liv, hverdagsaktiviteter og dynamik. Men der, hvor mennesker ikke inviteres ned, kan havnen virke kedelig og nogle steder direkte fjendtlig. Det er der ved at blive lavet om på nu. Bryghuspladsen. På Bryghuspladsen bygges et nyt multifunktionelt kulturhus, som vil blive en destination i Københavns inderhavn. Den nye destination giver mere bevægelse og åbner op for, at folk kommer til at gå en strækning, de normalt sjældent går, fra byen til havnen. For at skabe en forbindelse, der er interessant at gå og cykle ad, spiller området omkring Frederiksholms Kanal en særlig rolle. I dag er Frederiksholms Kanal fyldt med parkerede biler, ligesom Nyhavn før i tiden. De vil nu blive fjernet for at skabe en fredelig og fodgængerprioriteret gade, som ender i en åben plads med mulighed for en lille broforbindelse til Søren Kierkegaards Plads. At cykle og gå til og fra havnen bliver en bedre oplevelse. Vestervoldgade. De seneste år er et nyt projekt blevet realiseret i Vestervoldgade. Her har man sikret, at kanten af den gamle indre by ikke grænser op til en menneskefjendtlig bildomineret gade, men i en fodgængervenlig og cykelorienteret gade. Til med har man i solsiden skabt brede fortov, som inviterer til spacerture og ophold. Projektet er en del af en overordnet vision om at binde byen sammen på ny med en cykelåre, der skal gå hele vejen fra Nørreport til havnen og senere hele vejen ud til Amager. Enderhavnsbroen. Med en ny cykelgangbro fra Nyhavn til Christianshavn vil den langsomme trafik fra området fra Kongens Nytorv og videre oppe fra Gothersgade og Østerbro blive orienteret mod havnen. Der bliver skabt en ny forbindelse til det liv, der foregår omkring de kreative skoler på Holmen, Refshaleøen og Amager på den anden side. Herover vil nye cykelgangbroer gøre det let og hurtigt at nå fra den ene ø til den anden og skabe nye sammenhænge og genveje. Det her er blot enkelte af mange nye fremtidige perspektiver, der udvikler sig i havnen, som vil være med til at samle havnen i et stort byrum. Et byrum, som inviterer byens liv ned til vandet og opfordrer københavnerne til at tage havnen tilbage.